ud af Ligevejen. Min Volvo Ben, jeg elsker dig. Jamen, så er vi klar til topfarten, Ole. Smileren i munden! Hun er min Volvo Ben 210, 2 sidespejler med takedown med 160 kilometer ud af Ligevejen. Volvo Ben, jeg elsker dig. Jeg så en af den første gang i starten med 70. Du var 4, jeg var 7, havde meget der skulle læse. En lille tur af rette var den bæres plads. Og se hvad du ikke kunne, men gav det fulde gas. Hun er min Volvo Ben 210, 2 sidespejler med takedown bag 160 kilometer ud af Ligevejen. Volvo Ben, jeg elsker dig. Vi voksede op sammen, ud der er mig. Vi tog tur ud til Sartinstrand og kørte den lange vej. Og når vi rullede hjem igen, vi slog et smut forbi. Tanken ud på Røddervej, vi brugte 110. Hun er min Volvo Ben 210, 2 sidespejler med takedown bag 160 kilometer ud af Ligevejen. Min Volvo Ben, Ole, jeg elsker dig. Kom så, Ole. Ja, nemlig. One more time. Volvo Ben 210, 2 sidespejler, jeg slog en mega skid 160 kilometer ud af Ligevejen. Volvo Ben, jeg elsker dig. Nu er det jo sådan, at hvis der er nogen, man holder rigtig meget af, så skal man huske at give dem gaver, og det skal man også med en Volvo. Den skal plejes og passes, og den skal have godbidder. Jeg har givet dig mange gaver, du fortjener hver en. Make-up til din undervogn, min lille øjesten. Vi skal følges ad hånd i hånd fra nu til evig tid. Jeg siger det her, jeg har sagt det før, du er min kærlighed, ja du er. Hun er min Volvo Ben 210, 2 sidespejler med takedown bag 160 kilometer ud af Ligevejen. Volvo Ben, jeg elsker dig. Nu er det jo sådan, at 160, det er jo heller ikke ret meget. Kunne man forestille sig, at man kunne få en Volvo til at køre 350? Det vil ikke blive skide sjovt med tromlebremser foran. Men det skulle alligevel forsøges. Jeg mindes jo gamle dage, når fatter han skulle vise, hvad den kunne mellem Tingskoven og Solbjerg, hvor vi kommer fra. Der var sådan en god landevej, 433 hed den. Så fik den jo lov til at spacere, og når vi så skulle dreje ind til Solbjerg, så kunne det godt være, at det var 3 uger siden, han havde haft den op på Dundkraften og lægge den til manuelt på tromlerne der. Så når han så trådte på bremsen, så var det jo, så sad min mor jo og skreg, for den slog først lige et slag til højre, og så til venstre, og så til højre igen. Og så rystede forhjulene, så vi troede, at der var ved at eksplodere noget derude. Det er jo en af charmerne ved tromlebremser. Men Ole, skal vi prøve at spille den op på 350? Tror du, at du kan spille guitar solo så? Vi prøver sgu lige. Endelig! Hun er min Volvo Ben 210, 2 sidespejler med takedown bag 350 kilometer ud af Ligevejen. Volvo Ben, jeg elsker dig. Kom så, Ole! Hvad så? Skal vi igennem lydmuren? Hvad siger I til 1250? Og hvordan gør man så det? Jo, der skal bare noget æder i tanken, og så en blanding af vingummibamser og afklippede negle. Og så skærer vi sgu taget af, og så lægger vi os ned. Så ryger vi igennem lydmuren. Er I med? Hun er min Volvo Ben 210, 2
til Tøjerdag i 1260 kilometer. Ud af lige var, og du igen, du elsker dig. Kom så, Ole! Ja, Hun er min Volvo Beat 210, to side spejder med til Tøjerdag i 260 kilometer. Ud af lige vej, min Volvo Beat. Jeg elsker dig. Ja, ja. Så kan I sige, at I har hørt den originale sang med det originale orkester, eller i hvert fald halvdelen af det.